Der var jeg. Fyld med. Dramatic. Det. Skal vi stå sådan der 5 minutter? Ja. Hanne, kan du ikke komme ud på 2 stole? Hanne, kan man film? Rundhold lidt, Hans. Det kan jeg ikke. Kan ikke, Hanne? 2 stole. Det er den bedste måde at pække fra skolen nogensinde. Beskiftelse. Jeg håber først, at der er musik ind over det her, ellers bliver det meget akavet. Jeg kan Jeg ikke skal nok også vippe det op, ikke? Nej. Prøv lige at tænke på, hvordan vores fremlæggelse egentlig kommer til at blive, hvis det er. Hvis vi bare lader den køre 5 minutter. Det er ret fedt. Var det kun en runde, fik? Okay. Lige plan ordene. Nej. Christian. Dårlig idé. Au! Fuck, der skulle da komme meget vand ned nu. Hvad skulle egentlig ikke have en følelse af på sig og se hvor hurtigt med der forhold til den anden? Det er først, når der er gået 5 minutter. Nå. Var det en dårlig idé på hvid måske? Jeg vil ikke Skulle da godt dø nu. Jeg tager sig selv igen. Det er ikke han. Jeg kan ikke høre, hvad jeg siger, når du snakker. Det er Og den radio. trækker vejret så højt. Hvor det var fisk der. Næsten halvvejs. Alexis var... fuck! Jeg har fået snap. Det har han ikke. Og der kommer fingeren i billedet. Der kan man bare se, at den er populær, den der ikke. Ja, i hvert fald ikke han. Jeg gider ikke komme til at tabe telefonen ned i hende. Okay. Hun ville ikke være glad. Det ville hun ikke. Fuck, jeg er dum egentlig. Krabbe. Det går sgu ikke rundt. Ja, 2 minutter tilbage. God, jeg tror, det kommer til at på Game 12 med billedet. Sidste billede, okay. Nej, vel? Nej, det var ikke dig, vel? Jo. Det var helt fuck, det er mig, der bare går ud med hele kamera. Lav lidt dramatisk. Zoom ud. Fuck, jeg kommer hånden i billedet. Nej, det kommer fuck. Rune, Ja. jeg prøver at få den trøje ned, ikke hva'? Jeg kom lige til at lave close-up på min fucking sodavand. 1 minut snart. Der er 1 minut nu. Nu. Så bare film i 15 minutter. I 15? 5. Skal vi lige zoome ud? Du zoomede ind, Jørgen. Bare zoome ud ind. Halv minut. Det er så Halv hårdt. minut. Ja, vi er bagud. Ja, det kan jeg godt mærke. Eller hvornår laver vi en kebab? Lad os gøre det sommerhus kebabjagten. Det ved jeg ikke. Vi kan fucking lave. Jamen, så skal jeg kraftigt. Det er et tierkostyme med igen. Nej, vi laver bare en helt ny. Så er det en kebabjagt. Det er det da. Det er et dæk. 2.